I teater spiller du Solvej. Kan du fortælle om den rolle? Hun er den kristne pige, som der bliver forelsket i Per Gynt. Det synes jeg, så venter hun på ham hele sit liv, faktisk. Går det så godt med at øve? Det går meget godt. Vi er faktisk lige ved at lære, at kun hun er pikker ved udenom. Der er mange af os, der stadigvæk ikke helt kan endnu, men der er også nogen, der har øvet sig hele aftenen. Regner I så med at støtte det jo også? Altså, jeg vil sige, jeg tror 100% på, at det bliver en fed forestilling på grund af sceneopsætning. Så det vil jeg regne med. Okay. Det var... Tak for det.